sangerinde, og jeg er sangskriver, og jeg er rapper også, og jeg er tekstforfatter og storyteller. Så går jeg på universitetet, og jeg er gamer, og så er jeg bare virkelig awesome. Da jeg selv var teenager, var jeg var sådan en mærkelig hybridbarn, eller jeg passede ikke ind i nogen segmenter, hvis man kan sige det sådan. Jeg passede ikke ind i nogen grupper. Jeg tror, jeg begyndte også at skrive selv, fordi jeg godt ville have andre piger, der voksede op og var ligesom mig. Skulle vide, det var okay. Så at de måske kan genkende sig selv i det musik, som jeg laver. Jeg har altid godt kunne lide at skrive, og altid godt kunne lide at jonglere med ord. Så startede jeg på universitetet med at læse dansk og kommunikation. Og så kan jeg huske, at jeg arbejdede sammen med musik, sagde til mig, det kan du ikke. Du bliver nødt til at satse på en af tingene. Man kan ikke gå i skole og lave musik. Og så snart man siger til mig, at der er noget, jeg ikke kan gøre, så gør jeg det. Jeg prøver ikke at please nogen. Det har jeg sagt farvel til for mange år siden. Det kan jeg ikke. Jeg kan lige så godt bare gøre som jeg nu engang har lyst til. Og så forsøger jeg at leve, så jeg ikke sover nogen. Men du ved, jeg prøver at opføre mig ordentligt, men jeg gider heller ikke at gå på kompromis med, hvem jeg er.